Ja, her er så en dejlig, stor, økologisk gås fra Gothenburg. Og den vejer cirka 5 kilo, og den skal være gjort klar til en gåsesteg. Herude, eller som jeg gerne vil, så synes jeg, man skal starte med at sprænge den. Og sprænge den, det betyder at lægge den i salt og lidt sukkervand, og så er den, så hjælper det med at gøre den mør. Det er jo en dejlig, lidt fed gås, og det skal gæs være. Så jeg starter lige med at tage de her flommer ud, og så halsen. Det er jo også guld det her. Når vi skal sprænge det, så har jeg en balje herovre, hvor jeg har målt af hvor meget vand. Det er sådan en klodsekasse, og den er bare super god til det. Men jeg har målt til den gås her, der skal jeg bruge 10 liter vand. Og så kan den lige ligge nede i den. Så tager jeg lige en liter vand, og så smelter jeg sukkeret og saltet ned i det. Der er cirka 1 kilo og cirka et halvt kilo. Og så er det jo fantastisk at kunne få også det til at smage lidt. Så tager vi lige lidt løg, der må gerne være skal på. Lidt hvidløg, det skal jo koge sammen med her. Og så lidt timiankviste. Og det putter jeg ned i det her vand. Og koger det ned. Jeg tror lige, jeg tager lidt mere timian. Det smager jo helt fantastisk godt. Det er jo en stor gås. Jeg tager 2 løg. Og så venter jeg lige på, at det koger. Og det lader jeg koge 5-10 minutter. Så er der trukket smag ud af løget og af hvidløg og timian. Halsen, den skal vi også have hernede i. Den må også gerne blive sprængt først. Nå, så er tiden gået her. Det har kogt. Salt og sukker, det er blevet opløst. Og nu skal jeg lige have det til at køle lidt af. Det varme her må ikke komme op til gåsen. Ups, den er jo sådan varm og tung, den her gryde. Det dufter dejligt det her. Jeg venter lige til det er kølet af. Så nu er den kølet af og klar til at komme ned her. Gåsen den skal være helt dækket, eller også så vender man den rundt, sådan så brystet kommer ned. Og så stiller vi den koldt. Hvis man ikke har et stort kølerum, som jeg har, så kan man jo lige sætte nogle fryseelementer ned i, så den står kold. Men her om vinteren, hvor vi ofte spiser gås, så er der jo koldt udenfor. Så får den låg på, og så stilles den kold i 1 til 1,5 døgn, afhængig af hvornår du nu har fået det lavet. Nå, nu har den stået i 1,5 døgn og er klar til at komme i ovnen. Så jeg skal lige have den op af vandet. Og tør den. Så er den klar. Ja. Jeg starter altid med at gnide den med salt. Så sådan en lille babymassage. Der skal noget salt til. Det glider sådan ind i gåsen her over det hele. Hvis der er lidt pigge på, som man vil have væk, så lader vi den bare sidde. Det betyder ingenting, at de sidder her. Så når gåsen den har stegt 1 time til 1,5, så har de nemlig rejst sig, og
så er de nemlig at tage, så er de helt løse. Så er den gniden lækker med salt, og så skal vi have den fyldt. Og der er mange ting, man kan fylde sådan en gås med. Jeg vælger at bruge aprikoser og svisker, for dem kan jeg godt lide at spise, når de kommer ud af gåsen igen. Og så putter jeg løg og æbler i, og så putter jeg lidt timian ind i også. Det blander jeg egentlig i sådan en skål her, inden jeg putter det i. Hvor løg, nogle af de her kviste timian, de er skyllet og er klar, lige klippet ned i haven. Og så putter jeg nogle løgstykker i. Bare groft. Og så blander jeg det med salt. Så stopper vi den med det her lækre gode fyld. Og så er den klar til at blive syet. Enten så bruger man kødnåle, eller også så bruger man snor. Jeg plejer at bruge snor. Bare sådan lige for at lade det lukke gumpen hernede, eller lukke åbningen, så alt det gode ikke falder ud, jo ikke også. Syr lige den her op. Jeg vil lægge mig første gang. Sådan. Rundt med den. Og så kan man jo lige lægge de her ben ind, samtidig med det snor, man har her. Så den fylder lidt mindre. Helt langt nok. Den er lige en knude her. Så er den klar til at komme i ovnen. Nu er der jo mange måder at lægge den på, men man kan lægge det på risten og på risten her. Den er gerne lige brystet nedad til at starte på. Og så kommer den ind i ovnen. Og her. Den er allerede lidt varm. Og så hælder jeg vand i, når den lige har sat den ind. For ikke at spulpe for meget. Det her er jo ikke nogen ny ovn. Må ikke være helt fyldt. Så står den bare herinde. 130-140 grader i 7-8 timer. Bare giv den lang tid, svag varme, og så tjekker vi efter, når den er gået sådan 4 timer. Kan vi lige se, hvordan løsner det så lidt, de her ben, og hvis de ikke gør, så kan det være, at de skal have lige lidt mere varme op til 150, men aldrig over 150 grader. Lang tid, svag varme, så hvis du har hele dagen, så sæt den bare i klokken 8 om morgenen, og så
kan man altid justere. Er den færdig klokken 2, skruer du bare ned til 80 grader. Og lad den stå der. Så kan den stå et helt døgn, hvis det skulle være der ved 80 grader. Men jeg kigger lige på den undervejs. God fornøjelse.